og velkommen til den her vlog. I dag så skal vi ind og se FCK Malmø. Vi har en lille fangruppe. Ja, drenge! Ja! Mål Malmø! Okay, men gutter, i hvert fald så ligger der... Nå, men gutter, i hvert fald, der ligger ikke beskrivelsen til deres Snapchat og alt det der. Så altså til at huske at like og subscribe. Og så tænker jeg bare, vi hopper ind til, når vi er inde omkring parken. Shoutout til Christian. Link nede i beskrivelsen. Sygt dækker. Intet andet end held,
gutter, kom med i gang. Altså, hvad skal der ske, gutter? Vi opdaterer, når der sker noget sygt igen. Gutter, det der sker der. Vi vil have Europa! Kom nu, mand! Hvor er de valgte? Gutter, jeg har faktisk mistet min stemme, men jeg tror bare, vi laver en fed overgang, og så ser vi, når vi er poppet ud til bilen. Åh, okay. Så landede vi i bilen, gutter. En mærkelig fornemmelse, som Rasmus Falk også siger, vi taber, og alligevel er vi videre i Europa. Vi skal tage hjem nu, som I kan høre. Så kan vores bil åbenbart ikke starte. Det kan det så godt alligevel. Det regner, men det er fint nok, vi er videre i Europa. Takket være Lugano. Og så tror jeg også bare, at vi siger tusind tak. Den skal bare helt over. Sådan der. Men i hvert fald, hvis I kan se mig, gutter, I kan lige gøre sådan her. Så tusind tak, fordi I så med på den her video. Smid et like og subscribe, og smid en kommentar, hvis I vil se flere af de her videoer. Og så ses vi nok bare næste gang. Hej hej.